okay, kender du det? Du står ude i byen, og du skal bare lave mega meget pølser. Heldigvis er der et kæmpestort toilet lige i nærheden, men det er et skibby toilet. Kan man overhovedet lave pølser i det? Det finder vi ud af i dag i Skibby Toilet Story. Velkommen til. Jeg håber, jeg stadig mister for min er fin. Den er rigtig, rigtig god. Be the killer. En morder, der kommer op af toilettet. Okay, er der andre, der skal med her? Vi er to, der skal... Okay, vi er tre. Jeg håber, der er toiletter nok til os alle sammen. Ellers så ved jeg stille ikke, hvad jeg gør. Velkommen til huset, hvor vi alle sammen skal lave pølser. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Vi går i gang nu, vel? Der kommer et styks flyttebil. Er det flyttebil? Det er en flyttebil. Vi flytter ind i det her hus i den mest hakte lastbil nogensinde. Velkommen til jeres nye hjem, hvor der er toiletter over det hele. Håber vi meget. Wow, det her hus er så stort. Jeg skal lave pølser alle mulige steder. Jeg skal lave pølser i denne her. Jeg skal lave pølser i denne her. Hjælp med at flytte kasserne ind. Grab a box. Ja, nå, det har du gjort. Okay, så skal vi... Vi skal flytte sygt mange kasser. Okay, pas lige på, hvad for nogle kasser I tager, fordi jeg lavede pølser nogle gange. Okay, hvis ikke vi flytter alle de her kasser, dør vi så? For der er ret mange kasser, ikke også? Okay, mens vi flytter de her kasser, så kan du lige gå ned og kigge ned under videoen. Hvis der er under 1000 likes på den her video, lige nu, hvis du ser den, ikke også? Så skal du lige like den. Det er aftalen. Det skal man lige, også? Så vi har 3 sekunder tilbage. Jeg når det ikke! Dammit! Alle i V22 placerede de fleste kasser. Jeg placerede de fleste kasser. What the crap? Og det var så sjovt. Jeg elsker vores nye hus. Hvor er toilettet henne? Vi har også en legeplads udenfor. Wow! Øjeblik, jeg skal lige have pølser her. Øj, sådan. Okay, jeg tager den anden side af vippen. Sådan. Hvor er vi gode? Så er det ekstra... Du kan ikke bare gå, mens vi vipper, vel? Okay, hvis det her kører meget hurtigt, ikke også? Så lader jeg være pølser. Så er det altså sagt. Så det er bare mig og mine to bedste pølsefænder på pølseaventyr i... Hvordan kommer man af? Exit. Sådan der. Jeg er færdig med den nu. Ding dong! Svar dong. Se, hvem der ringer på. Vender vi gæster, der var i vores... Vender vi gæster, vores ældre hus? Der er ikke nogen noget. Kom, Keen. Åbnede døren. Pizza! Nice! Det er overhovedet ikke ligesom break-in, vel? Nej. Der er bare gratis pizza. Hvad? Alle sammen, I skal ikke spise den her pizza, fordi... Den anden pizza, den er god. Hvad skal jeg spise? Men... Okay, du spiste pølsepizzaen, så derfor du har mistet liv. Og ham den anden, hvor blev din ven af? Er han død? Ali, der var den bedste til kasser, er død. Nu er der kun mig og zombie 01 tilbage. Zombie 01, ikke også? Du har bare været fuldstændig sindssygt til det her spil. Hvad var det? Det eneste sted, jeg kan lave pølser endnu! Toilettet! Så er der en anden, der har lavet så mange pølser, at det er gået i stykker! Og det er derfor, Ali gik. Det var derfor, Ali lukkede spillet ned. Han kom til at lave så mange pølser, at toilettet gik i stykker. Han synes, det var så pænligt, han gik. Vi er nødt til at købe et nyt toilet. Der er en toiletbutik nede. Toilets are us. Det lyder som en total drømmebutik. Yes. Her kommer jeg til at føle mig hjemme. Det er helt sikkert. Der er alle mulige toiletter på tilp. Vi skal have den her! Jeg er lige glad, at vi skal have den her. Det her. Jeg vil have det her, zombie. Hvis du vælger et andet toilet, så går jeg fuldstændig mok. Det er det her toilet, vi skal have. Så lige lukket. Hvad skete der, han? Hvad skete der? Okay, vi skal ikke i det her toilet. Glem alt, hvad jeg sagde. Nej, vi skal ikke i det her toilet alligevel! Zombie! Hvor blev du af? Kom herover, zombie. Det her, den vil gerne snakke med dig. Du kan ikke bare stå og kæmpe den. Zombie, du er næsten død! Zombie, hvis du dør nu, ikke også, så er der kun mig, så går lige så godt at tage singleplayer-versionen. Zombie, nej! Alt sammen, F i chatten for zombie. Det er vi simpelthen nødt til. Det er jo forfærdeligt. Det er en katastrofe. Tænk, at det kunne ske. Hvad sker der? Ryger vi ned i toilettet lige nu? Hvad sker der helt præcist? What the crap? Hvem er du? Hvorfor er du en kameramand? Mit navn er kameramand 528. What? Betyder det, at der er 527 andre kameramænd? Hvor er vi henne? Jeg tror, vi er nede i klokken. Sig det bare lige. Det her er toiletverdenen. Er det det, vi andre kalder kloakken, eller hvad? Fordi der lugter lidt af lort hernede. Lige nu er vi faktisk i krig. God damn it, man. Toiletterne prøver at overtage verden. Det er da godt. Så er der masser af toiletter, hvor jeg kan lave pølser. Så skal vi bare finde ud af, hvordan vi gør det, uden zombie dør igen. Hvis det sker, så er din verden ødelagt. Min verden? Hvad med din verden? Hvorfor er du en kameramand? Det forstår jeg ikke. Vi er nødt til at stoppe den, sagde Komkin. Nej, lad os nu lige vente. Altså, flere offentlige toiletter vil være dejligt. Jeg ved hvordan. Følg efter mig. Du ved hvordan. Hvad skal du så bruge mig til? Så stop den dog! Er det en oppe det her, eller? Det er en oppe. Det er en oppe. Yes. We got this. Skal jeg, okay, der er mere oppe. Ja, ja. Du har med verdensmesteren i oppe at gøre. Prøv at se, ikke slippe dobbelt. Okay, hvorfor er der så hurtigt, mand? Prøv lige at vente 2 sekunder. Sådan, kom Keen der foran! Kom Keen vinder! Ui, oppe champ! Oppe champ! Sådan, han har gjort det. Jeg håber, I er klar.
Det er totalt kaos derude lige nu. Mener du, at der bare er toiletter over det hele, og folk laver pølser i dem? Det lyder totalt kaos. Velkommen til byen. Hvad i al syv søren er det her? Det er en sol. Ja, det ved jeg godt. Det er en toiletinvasion. Hvad? Hvad? Vi er nødt til at stoppe den. Ej, hvorfor står jeg og kigger op i luften? jeg troede, det var en cutscene. Det var det ikke. Det var bare Kom King Gaming, der kigger op i luften. De bevogter hele byen. Det er Toilet Corp. Det er der, vi skal hen. Det er toiletternes hovedkvarter. Der må være et sted, jeg kan lave pølser, hva'? Lad os komme afsted. Vær forsigtig. Du kan selv være forsigtig. Hvordan kommer jeg afsted? Hvor var det toilet hovedkvarteret, var han? Hernede. Jeg ser det. Slap af. Der er mange toiletter her. Men jeg har lavet pølser på dem alle sammen. Der er det. Toilettet, hvor Kom Kien endelig kan få ret sin nødtøft. Han har gjort det. Toilet Corp. Tid til at lave en pølse. Jeg er allerede fuld gang. Det er det spillet ikke ved. Jeg er allerede fuld gang med... Er det min pølse, den der? Luk mig ud. Jeg sidder fast. Toiletboss. Klar toiletbossen. Hvad har vi? Vi har en bazooka. Vi har en ultimate bazooka. Okay, vi skyder bare toiletter. Vi skyder bare på. Det er ikke noget problem. Jeg har bare det dårlige fornemmelse af at ødelægge toilettet, fordi jeg skal lave pølser på det. Vi klarer ham. Jeg kan ikke tro det. Har vi så gennemført spillet nu, eller? Så er det verdens korteste spil. Nu er vi nødt til at toppe. I toppen af toiletkorb og stoppe det her. Det er heldigt, det er bare det mindste hus, vi har her, hva'? Okay, cutscene. Det her er cutscene. Altså, det her er en rigtig cutscene. Han har siddet og holdt øje med det hele fra sit toilet. Det er smart nok at have en stol som samtidig toilet. Det er bare at sige. Hacker kameraerne. Hacker du kamera 528? Men det er jo min ven. Hvad laver du? Enter toilet cop, avoid cameraman. Hallo? Skal vi... Hallo? Gå væk! Kan vi ind her? Enter. Kom Keen entered first. Ses. Oh no. Jeg har mistet min ven, og alle toiletterne er onde. Sådan der. Jamen, jeg kan godt gå igen. Jeg skal faktisk ikke lave pølse med. Jeg har lavet pølse nu. Der er en obby. Jeg siger aldrig nej til en obby, vel? Har vi nogensinde sagt nej til en obby? Nej, det tror jeg ikke. Vi skal derop til kontrolrummet. Hvor? Men han er der jo ikke. Kom op. Der er en timer på. Slap dig af, spil. Ikke svært, vel? Det er bare irriterende med sådan en timer. Sådan der. Sådan der. Så er vi der snart, eller? Oh god, jeg har brug for mere tid, spil. Jeg har brug for mere tid. Seriøst. Klarer vi den ikke? Helt seriøst. Og vi er der næsten. 25 sekunder tilbage. Han har gjort det. Verdensmesteren er tilbage. Før vi gjorde det med en storage room. Det er der, en alpølsen blev. Det tror jeg. Portal room. Okay. Skal jeg bare trykke på knappen her? Tror du skulle komme forbi mig? Hvad? Jeg tror, han blev bange for os at løbe til mig. Ja, nej, det tror jeg ikke. Vi er i kontrolrummet. Hvordan stopper vi det her? Jeg gætter på, at vi trykker på den der. Vi trykker på den der, ikke også? Det er det, der sker, ikke også? Der. Vent, de har et portal room. Ja, det var det, jeg sagde lige før. De har også et storage room, så har det sagt. Det må være den måde, vi kommer hjem på. Vi kunne også bare hoppe ned og tage bussen. Altså, hvad er der galt med at tage bussen? Hvad med krigen? Vi burde hjælpe med at stoppe krigen. Men skal vi prøve at hjælpe, eller skal vi tage hjem? Vi er ikke kommet så langt her for ikke at prøve at stoppe krigen, vel? Help in the war! Yes! Vi skal help in the war. Godt. Det er derfor, vi har lavet alt det her. Det er for at stoppe krigen og komme på toilettet. Vi er nødt til at hjælpe kamerafolkene. De hjælper os. Okay. Så ved vi det. Han prøvede at dræbe dig, men okay. Men hvordan? Tryk nu bare på knappen, mand! Den store røde knap. Måske skal vi bare trykke på den. Ja, det tror jeg, du skal! Tryk på den. Tryk... At det er der. Ah, hack terminated. Vi gjorde terminated. Har vi lige dræbt alle kameraerne nu? Er alle kameramændene døde nu? What? Okay, der er stadig ham der. Der er stadig, uanset hvad, så er stadig ham der. Hey, kameramand, hvad så? Hvad så der? Det er Skalo, der er kommet gående der. Hvad så? Hey, gutter. Jeg kan ikke tro, I klarede den. Du må ikke sige I, der er kun mig. Tusind tak skal du have. Det var slet. Hvad får jeg som belønning? Får jeg det der gyldne toilet? Fordi det kunne jeg rigtig godt bruge i mit eget hus. Nogen har ødelagt det toilet, vi allerede havde. Undskyld mig, jeg skal lige noget. Hvad skal du? Du trykker ikke på noget. Hvis du trykker på noget knap, så går jeg mig. Helt seriøst, hvad laver du?
Hvad? Hvad er det der? Hvad er det for en stor rød knoglenæs, der opsluger det hele? Jeg er stadig 93% i liv, så det er ikke fordi... What? Kameraerne har overtaget verden. Hvor skal jeg så lave pølser henne? Min første fanger. Nej, der er ikke noget toilet derinde. Hvad havde vi hjælpt dig? Vi skulle ikke have hjulpet ham, mand. Goddammit. Goddammit. Det er bare ærgerligt. Der er kun kamera tilladt nu. Luk mig ud. Bad ending. What the... Vi er nødt til at flytte ind i et nyt hus. Og den her gang bliver det kom Keen, der har de fleste kasser og de største kasser og de bedste kasser. Kom Keen Official placed the most boxes. Kom Keen Official vand. Han fik et badge. Alt muligt sindssygt. Så kan du lære det, mand. Så kan du lære det. Okay, nu bliver jeg helt i tvivl om, hvad for en jeg har lavet pølser i. Hvad for en af pizzaen har jeg lavet pølser i? Jeg skal jo spise pizza. Jeg kan ikke spise pizza. Så... Er den her? Det var det ikke. Tror jeg, den skal smage sådan. Ja. Den her gang var det mig. Den her gang var det mig. Yes, den pizza var ikke helt god. Den smagte som om nogen havde lavet pølser af den. Så den her gang, der var det mig. Det vil jeg gerne. Jeg giver et nyt toilet. Vi tager et toilet på butikken. Jeg giver et nyt toilet ham. Det skal jeg ikke tænke på. Jeg giver et nyt. Og ham, at du kan vælge lige præcis det toilet, du vil have. Du må vælge frit for alle hylder. Du må bare ikke tage det her. Uanset hvad, så skal du ikke vælge det her toilet. Valgte du det der? Valgte du selv? Det var det eneste toilet, jeg sagde, du ikke måtte vælge. Goddammit. Se nu, hvorfor er jeg blevet til toilettet? Jeg har lavet så mange pølser, at jeg er blevet til et toilet nu. What? Det er mærkeligt. Det er mærkeligt. Jeg har seriøst ikke... Jeg kan ikke komme ud her! Okay, Hammer, kom lige hen til mig. Jeg lover ikke gøre noget. Hvorfor? Hvordan kan jeg ikke komme ud her? Man skulle tro, jeg havde købt den her for Robux. Det har jeg ikke. Jeg har bare fået den. Og så kan jeg ikke komme ud herfra. Jamen, det er jo genialt. Du er så færdig nu. Det ligger op for mig nu, at hvis Hammer når hele vejen frem til slutningen sammen med mig, og han vælger den samme ending, som vi lige har haft, så har det været spild af alles tid. Det finder ud. Han har lige sendt mig en friend request. Hammer, det afhænger altså, hvordan du klarer den her. We need to go home in the end. Not fight the war. Ej, jeg prøver ikke også. Jeg prøver at fortælle ham, hvad der skal ske. Haha, død! Det skal jeg selvfølgelig ikke. Okay. Det er lidt tarvligt af mig at være så begejstret for, at han døde. Men det var nok meget heldigt, at han døde. Vi klarede den. Ja, undtagen Hammer. Men det var nok meget godt. Du kan godt droppe det kæmpe toilet. Jeg tror nok, jeg kommer til at vinde den her kamp. Selvom du har laserøjne, så har jeg Ultimate Bazooka. Og du er faktisk allerede død. Hvad siger du så? Vi kan vælge at hjælpe med at stoppe krigen, eller vi kan bare tage hjem. Jeg stemmer for, at vi bare tager hjem. Vi har stoppet krigen en gang. Fik vi ikke noget ud af. Nu tager vi bare hjem. Godt. Vi skal hjem. Vi skal have good ending. Vi skal hjem. Vi skal bare lave en kæmpe, kæmpe stor pølse. God idé. Det her sted, det er jo sindssygt. Så er portalrummet åbent. Insert key to activate portal. Hvor er... Der er ikke nogen nøgle. Skal vi bruge en nøgle for at aktivere portalen? Den er inde i storage room, er det ikke? Et sted, man vil opbevare en nøgle, det er inde i storage room. Sådan der. Det giver mig selvfølgelig flere toiletter herinde. Det er klart. Der er ikke andet toiletter herinde. Hvor er nøglen hen? Verdens største nøgle. Skal vi bare se, om min nøgle passer i hullet? Det gjorde den. Portal on. Jeg tror, det virker. Skal jeg lave den lyd? Portal on, man. Velkommen til Atlantis. Jeg mener, nej. Det er ikke Stargate, det her. Vi skal hjem og lave pølser. Vi er hjemme. Er der nogen, der ved, hvor toilettet overhovedet er hen i det her hus her? Fordi det var herude. Endelig. Yes. Jeg er bare glad for at være hjemme. Vi er bare glad for at være hjemme. Nej, det er der, jeg laver pølser lige nu. Skippy, what the... Uden min pølse. Var det, der skete? Good ending. Ikke for den. Hvad skal du lave i efterårsferien? Fordi jeg skal på tur med skærmtid i efterårsferien og det meste af oktober. Tjek det ud på komkeen.dk. Der er helt sikkert et show lige nærheden af dig.